Hej, velkommen til bigården. Lige ude og kigge lidt til bierne. Solen den kigger frem, og det betyder, at bierne de allerede nu er i fuld gang, selvom vi kun har nogle få enkelte grader udenfor. Men med det lidt sol der er, så kan de faktisk godt holde sig i gang. Og det er det, man ser her på vores stader. De er lige nu i gang med at flyve ud for at se, om de kan finde lidt pollen og nektar rundt omkring. Der er masser af flyveri her rundt omkring, og jeg tror faktisk, jeg har simpelthen lige en lille en her, der allerede er kommet på besøg. Ikke fordi de gør noget. De er bare nysgerrige. Så blev det forår, og det summer af liv. Her bierne de er lige ude og kigge på lidt vintergækker. Begynder at samle den første pollen og måske lidt nektar. Og det er faktisk meget af det, der sætter gang i en bifamilie her om foråret her. Sådan der. Man kan se om på bagbenene, at den er begyndt at få lidt pollenbukser på. Og det er simpelthen den mad, de skal starte med at give deres larver nu her, når de første de bliver klækket her. Selvom der er masser af liv ude i bistaderne, så har vi alligevel en lille udfordring, og den vil jeg lige vise jer. Det er en af vores trosteder her, den er desværre død, den familie. Og hvad der er skyld i det, det ved vi ikke rigtigt, men når man ser her, så kan man tydeligt se, at det ser ikke for godt ud hernede. Og jeg tror muligvis, at de har fået noget sygdom eller et eller andet. Fordi sådan her skal et bistad bestemt ikke se ud. Det er... Men der er ikke noget at gøre. De er døde, og ja, vi må videre. Vi laver en ny familie, får stadig renset, og så tager vi den derfra. Jeg har lidt en formodning om, at de har fået det, der hedder bueløb. Man kan se, at der er en masse brune pletter her oven på rammerne, og det er simpelthen fordi, at der er et eller andet, der har forstyrret dem, eller de har været stresset eller noget af det stil der. Så vi lukker den af, så bliver det renset, sleven op, gjort klar, og så er vi klar til næste sæson igen. Og ja, lige en sidste ting her, inden jeg smutter igen. Hvis vi gør noget rigtig godt for insekterne og for bierne her om foråret her, så får plantet nogle pil. Helt almindelig pil. Det er altså noget, der virkelig kan sætte gang i både insekter og i bier og humlebier og hvad der ellers er. Når de kommer ud med de første blomster her, så er der en rigtig god næringskilde i det til alle dyrene. Det var det hele herfra. Vi ses!